Fuld portugisisk squadbuilder, lad os se hvad man kan få. På mål mangler de virkelig et special kort, men José Sá i det her FIFA World Cup kort, det er det bedste vi kan gå med. Midterforsvaret Thiago Diallo, 85 pace, ganske udmærket, mangler selvfølgelig nogle andre ting, man kan altså godt spille. Så har vi Ricardo Carvalho, som faktisk har et ultra godt kort, 92 defending til at gå med hans 80 i pace, det kan altså et eller andet. Rafael Guerreiro på venstrebakken har kun 85 pace, det er måske hans dårlige side. Man kan gå med Nuno Mendes, hvis man har lyst til mere i pace, men ellers resten af hans stats, de er altså fornøjet. Og så Dalot, 89 pace på højrebakken, som faktisk har i min optik et af de allerbedste højrebakkort i spillet. På midtbanen er jeg gået med tre spillere, som rent faktisk kan noget både offensivt og defensivt. Den første det er Bruno Fernandes, som har 71 defending, hvilket betyder, at han godt kan spille defensivt. Den næste det er Bernardo Silva, som dog kun har 67 defending. Så skal man spille med de her tre, så er det nok ham, der skal ligge længst fremme. Og den sidste det er João Cancelo, som overall af de her midtbanespillere har det bedste kort. Og så på toppen der har vi João Felix, som har 90 pace, det er også lige til den lave side. Men ingen tvivl om, han er en rigtig god spiller, selvfølgelig 5-star skills. Det samme har de to andre spillere. Den første, det er Rafael Leao på toppen. Klart den dyreste spiller på det her hold. 96 pace, 85 shooting, 91 dribling. Og til sidst, Ronaldos flashback kort. 91 pace, jeg har valgt at gå med den, der har lidt mere pace. Hvis man selvfølgelig har lyst, så kan man altså bruge rulebreakeren. Og man kan altså få hele det hold her til den nette sum af 3,7 mil. Og hvis man kigger ned på bænken, så er der altså muligheder som Renato Sanchez, Once to Watch, Nuno Mendes, Palinha og Danilo Pereira. Og kunne I tænke jer at se flere af de her ultrakorte squadbilleder, så husk selvfølgelig at skrive i kommentaren, hvad I godt kunne tænke jer at se. Og så selvfølgelig husk at like og følge med.